Jan Nygaard AS er et ungt hus med mere end 35 års erfaring. Vores huses tidløse arkitektur udspringer fra verdensudstillingen i Barcelona i 1929. Arkitekten var Mies van der Rohe, og hans design er i dag, næsten 90 år efter, mere populært end nogensinde. Vores BMW-huse var de første, og sidenhen fungerede som inspiration for BMW-forretninger i hele verden. Indvendigt tillader Mies van der Rohes stramme design, at husene er fleksible. BMW's interiørdesignere har indrettet husene funktionelle og elegante, så de gør os til et spændende sted at besøge, og samtidig et rart sted at opholde sig og arbejde i. Trods 35 års erfaring er vi et hus, der ledes og udvikles ud fra, at vi ønsker at være markedsledende. Det sætter krav til alle vores ansatte, der igennem årene har skabt en kultur, der handler om at ville være bedst og ikke gå på kompromis. Dog er vi ikke ufejlbarlige, men vores mål hver eneste dag er at skabe de bedst mulige resultater. Og fejler vi, ja, så retter vi. Hver dag har vi fornøjelsen af at servicere BMW og minikunder. Danmarks mest tilfredse bilejere i øvrigt. I København, Lyngby og Ishøj. Vi beskæftiger os eksklusivt med BMW og Mini, da det holder vores fokus skarpt, og vi er til med autoriserede BMW M og BMW i-forhandlere. Vi er også BMW Premium Selection certificerede og har altid et stort udvalg af certificerede brugte BMW på lager. Vi er samtidig en loyal samarbejdspartner til erhvervslivet og det internationale samfund i København, og betjener derfor også danske som udenlandske erhvervspersoner og diplomater. Tilfredse kunder lever vi af, og vi bliver således dagligt bedømt af kunder, både hvad angår kvaliteten på den service, vores værksteder leverer, men også i salg. Det er den fokus, der har gjort BMW til det bilmærke i Danmark med de mest tilfredse kunder flere år i træk. Vores serviceniveau er omfattende, hvad enten de ønsker at gøre brug af vores lufthavnservice, hente-bringe-service, kosmetiske behandlinger, opbevaringstilbud, udlejningsflåde eller et af vores mange andre tilbud. Vi uddanner os konstant og benytter den nyeste teknologi på vores højteknologiske værksteder. Det handler om, at vi ved, at vi ikke kan tillade os at gå på kompromis og være ligeglade og middelmodige. Og det er uanset, hvad vi beskæftiger os med. Vi værner om miljøet, og vores værksteder er certificeret efter de strengeste miljøkrav, ligesom BMW, der er kåret af Dow Jones Sustainability Index som verdens mest bæredygtige bilmærke 8 år i træk. Vi er et aktivt og dynamisk hus, og vi giver vores kunder mulighed for at deltage i spændende arrangementer som closed rooms, køretræning, koncerter. Rejsetilbud og meget mere. Vi bruger vores sponsorater aktivt i forhold til vores kunder, hvad enten det er inden for sport eller kultur. Vi har altid arbejdet sammen med nogle af de største sports- og kulturbrands i Danmark.
vil i det hele taget gøre vores til, at de føler, de er gæst i et spændende, åbent og imødekommende hus. Velkommen hos Jan Nygaard AS.